Søren! Kan du hænge på hovedet på den der? Så når du hænger dernede, ikke også, så skal du rejse dig op. Skal jeg hjælpe dig på vej? Igen. Jeg kan ikke holde dig alligevel, det ved du. Nu skal du rejse op på den. Rejse op på den. Yeah! Du skal rejse dig.